Hej og velkommen til denne video, hvor jeg vil vise, hvordan du kan beregne din skat ved hjælp af formler i budget 1, 2, 3. Hvis vi beregner skatten ud fra resultater før skat og en skatteprocent, så vil det jo sige, at vores beregnede skat det er lige resultat før skat gange en skatteprocent. I budget 1, 2, 3 så bliver det til, at vi skal have et element og gange det med en variabel. Grunden til, at vi starter med et element, det er fordi, at vores resultat før skat, det er noget, vi har i budget 1, 2, 3 i forvejen. Og grunden til, at vi ganger med en variabel, det er fordi skatteprocenten, det er ikke noget, vi har i budget 1, 2, 3 i forvejen. Først så vil jeg dog gå ind i de globale indstillinger under kontoplanen, og så tage vores selskabsskat aktuel, som er vores konto 4810, hvilket er den konto, jeg vil sætte den beregnede skat ind på bagefter. Og den konto vil jeg så værdiregulere, sådan at jeg fjerner likviditetseffekten fra den og overfører beløbet direkte over til balancen på konto 6610, som er vores skyldige selskabsskat. Når det er gjort, så gemmer jeg, og så er jeg så klar til at oprette min formel inde i venstremenuen under moduler og formler, og så siger jeg opret formel. Herinde så skal jeg give formlen et navn, så jeg ved, hvad det er, den her formel udregner, så jeg kalder den bare beregnet skat. Herefter så indsætter jeg så et element, og grunden til at det er et element, det er fordi, at vores resultat før skat, det er en kontogruppe, som allerede er inde i budget 1, 2, 3, så jeg finder den her og siger resultat før skat og indsætter. Når den er indsat, så opretter jeg så en variabel, og grunden til at det var en variabel, det er, at skatteprocenten, det er ikke noget vi kender i forvejen, så jeg ganger den på, kalder variablen for skatteprocent og ændrer enheden til procent, og så indsætter jeg den. Så bruger jeg fordelingsnøglen her, som jeg får frem ved at trykke på procenttegnet, til at sige, at skatteprocenten er 22 hver måned. Når den er oprettet, så i listen over mine formler kan jeg finde den her. Nu vil jeg så have indsat den her formel på min konto 4810, altså selskabsskat aktuel, som var den, jeg værdiregulerede i starten af videoen. Så jeg går ind under selskabsskat i specifikationer, og så går jeg ind på konto 4810 og indsætter den formel, jeg lige har oprettet, beregnet skat. Når den er indsat, så ser vi straks, at det har en effekt på selskabsskatten. Går vi tilbage til driften, så kan vi også se, at det har haft en effekt her på 48,99. Det næste jeg så vil se, det er, at når jeg går tilbage til mine rapporter, så vil jeg gå ind i balancen og se effekten af den her selskabsskat. Så hvis jeg scroller ned her, så på konto 6610 skyldig selskabsskat, så har vi så fået overført det der stod på 4810 til den her balancekonti. Og når jeg klikker ind, så kan jeg både se beholdning og ændringen i den skyldige selskabsskat. Så er der ikke mere tilbage end at sige tak for din tid, og jeg håber det gav inspiration.